Det, der var vigtigt for os, det var en central beliggenhed, en bydel med atmosfære, og så at der var nogle muligheder for at få de kontorer, som vi havde brug for. Carlsbergbyen har jo en rigtig stærk identitet i forhold til de her gamle industribygninger, som man heldigvis bevarer. Og det finder vi jo rigtig tiltrækkende og interessant som arkitekter. Carlsbergbyen ligger centralt i København, og vi synes, det var interessant at komme et sted hen, hvor det både var nemt at komme til, men hvor der også var mulighed for at vokse. For os er Carlsbergbyen et helt unikt, historisk og meget smukt område af København. Arkitema er jo en kreativ virksomhed, og vi er nogle kreative sjæle, så vi sætter jo rigtig meget pris på, at der er forskellighed, der er diversitet, der er nyt, der er gammelt. Har en god dynamik, har levende, har et ungt publikum, har mange forskellige typer virksomheder. Der er nogle gode lokaler, som passer godt til den størrelse, som vi har nu. For os er det vigtigt at komme til et sted, hvor der er et internationalt publikum, og det føler vi, der er i Carlsbergbyen. Kombinationen med det nybyggeri, som giver alle de faciliteter, som moderne virksomheder har brug for, kan vi ikke finde andre steder i København. Kombinationen af kontorer og grønne arealer, altså noget, hvor man kan få noget luft, eller selvfølgelig Søndermarken, som er stor ved siden af, men også nogle af de mindre parter. Altså, det giver en fantastisk stemning herude. Der er noget helt specielt ved at flytte ind i en ny bygning. Både hvor at der er moderne arkitektur med lys og lyd, men også hvor at der er meget mindre vedligeholdelsesomkostninger end for eksempel at bo i en ældre bygning. Da vi flyttede hertil, der oplevede vi allerede fra første dag, at andre erhvervslejere i Carlsbergbyen kom ind og bød os velkommen og får mulighed for at lære hinanden at kende og hinandens virksomheder at kende, ikke mindst om vi kan hjælpe eller bruge hinanden på nogle måder. Vi bruger byen som et arbejdssted, og så er det enormt smart, når man tager hjem fra arbejde, at man har, hvad man skal bruge. Man kan gå i supermarkedet, man kan gå i lavkagehuset, man kan gå på apoteket. Det er både en kort cykeltur fra indre by, og så er der både offentlige transportmuligheder ind og ud af byen, som gør det nemt for vores kunder og vores ansatte at komme til og fra. Det er en rigtig interessant byplan, fordi det er den her middelalderbyens karakter, man forsøger at tage med ind i en ny bydel med smalle gader og åbne pladser og høj og lav bebyggelse, så den her diversitet. Kombinationen af boliger og erhvervsejendomme og så caféer og restauranter osv., det forventer vi os enormt meget af. Hele kombinationen af kultur, arkitektur og hele den byplanlægning, som der er blevet skabt, kommer til at skabe en naturlig forlængelse af København. Carlsbergbyen vil blive byen i byen. Rigtig mange, de vil bruge det som deres uderum, og de vil komme og hænge ud. Vi er Arkitema, og vi bor i Carlsbergbyen. Vi hedder Spinnaker Nordic, og vi er flyttet ind her i Carlsbergbyen. Vi er Encoded, dansk designvirksomhed, og bor i Carlsbergbyen. Vi er Brain Movers, og vi bor i Carlsbergbyen. Vi er Mikkel, og vi bor i Carlsbergbyen.